Hej, det er Henrik Rasmussen her. Jeg skal lige vise jer en sølvmønts mønt. Selvfølgelig er det sådan med mønter, at man skal aldrig nogensinde rense eller pudse eller noget. Det ødelægger en mønt. Så det jeg viser jer her, det er simpelthen nogle af de mønter, som vi finder, som er helt fuldstændig håbløst utydelige og ulæselige, og de er intet værd. Så kunne man forsøge med det her silver coin mixture. Og det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lige tage en mønt, som vi kan tage den her norske. Nu skal vi se en gang. I kan se, der er nogle sorte pletter omkring løven. Og ellers ser mønten faktisk meget pæn ud. Herovre ved monogrammet. Jeg kan også se, at den er forholdsvis ulækker og beskidt der. Så tager jeg en lille smule af væsken, fordi det her, det kræver ikke ret meget til at starte med. Bare lige nogle dråber ned på. Nu begynder det væske allerede at løsne noget af det møg, der er på. Så har jeg en vatpind. Det er vatpind, det drejer sig om. Og nu skal I prøve at se, hvad der sker her. Nu dypper jeg lige vatpinden ned, så den lige bliver gennemvædet. Og så er det simpelthen et spørgsmål om på de pletter på mønten, hvor der er størst angreb, at man lige dupper lidt der med det. Og det er altså tålmodighed. Det her stille og roligt, og få det her til at løsne noget, og så tage det af med en vatpind. Så i løbet af en små 5-10 minutter, så har den her mønt fået den behandling, den skal have. Og så det er vigtigt at stoppe i tide. Man skal ikke bare blive ved, til den står hamrende blank. Det er kun et spørgsmål om lige at få løsnet de flager eller områder, hvor der er samling på alt det møg, der ligger. Nu venter vi at sige stop for det her. Og nu skyller jeg den lige i vand. Så får den lige en tur i rent vand. Så kan den ligge her og tørre. Nu tager jeg sådan en mønt som den her. Det er en toskilling for omkring 1600-tallet, som er angrebet. Kan I se, den er både irret. Det blå, der trækker ud, det er den kobberindhold, der er i sådan en sølvmønt. Og bagsiden af den er der. Sådan en mønt som den her, den vil jeg ikke være bange for at lægge ned i badet. Direkte ned i... Den er simpelthen for slem til at kunne få løsnet med vatpinden og sådan noget. Det vil tage kanon lang tid. Så den kommer direkte ned i væsken herover. Jeg kan bare se, så lægger vi den lige dernede. Prøv at se reaktionen på den. Og det er altså noget af det syre, der er i den her blanding her, som laver en behandling af mønten. Men nu vender jeg den lige om. Se, der er allerede sket så stor reaktion nu på den, at jeg tager den op. Og nu skyller jeg den i vand. Nu kan I faktisk se her. Jeg begynder allerede at ligne en mønt endnu. Prøv at se vatpinden, hvordan den bliver mørk. Og mønten begynder at ligne noget mønt igen. Og det var så den mønt her var jo ikke meget værd at kigge på. Det begynder at ligne noget smukt. Så jeg skyller den i vand, og det er det vigtigste, det er, at vi får skyllet alt det her af, fordi ellers så fortsætter den der behandling, og det er ikke det, vi er interesseret i. Og nu kan vi lige tage den der. Nu tager jeg sådan en anden type mønt, som vi også finder meget af. Det her, det er en delfin 25 øre, som er fundet i jorden. Godt grim og angrebet. Og på modsat side. Og den tager jeg lige og dypper igen ned i badet her. Skal vi lige zoome ind, så kan I se.
at der sker en reaktion. Det er sådan en anden type sølv på de her delfinmønter her. Der er mange, der har brugt bagepulver og gnide på dem, og så fået dem flotte. Men det fjerner jo alt, hvad der hedder patina, og de bliver også faktisk svagt ridset, hvis man kigger i en lup. Så det er ikke nogen god idé. Sådan. Nu lægger jeg den lige op. Så tager jeg en ny vatpind, som er helt ren. Og så skal I se, nu går jeg ud fra, at jeg kan knuppe noget af det her af. Prøv at se vatpinden, hvordan den bliver helt mørk. Og så kan jeg gøre det, at jeg lige kan tage kanten også. Og det der nu sker, det er, at altså alt det der ude fra jorden, som er både ondt og godt, synes jeg, i og noget, det kommer simpelthen af. Jeg føler ikke selv, at det bliver en pudset mønt på nogen måder. Jeg får bare shinet den, vasket møget af. Men det er klart, der er en syre i det her, så det er ikke noget, at man skal gøre ved værdifulde mønter. Men nu er den her lille 25 klar til at blive skyllet i vand. Jeg skyller den. Det er ikke en mønt, der er noget særligt værd. Den er hakket og bærer præg af fundet i jorden, men den er trods alt blevet lidt pænere af den her sølvbehandlingsmix, jeg har fået fremstillet. Her har jeg så en anden type mønt. Det er sådan en typisk dansk toskilling, som har ligget og ældet rundt i jorden og godt ridset, eller præget det er meget svagt, men der er også lidt nubrer og lidt på den. Og her har vi så monogrammet. Den vil jeg altså godt nok lige vælge og så køre med vatpindprincippet. Så jeg gør det, at jeg væder en vatpind ned i væsken. Og så tager jeg herover i højre side først, og lader den lige stå og trække lidt herover. Det var herover i det område, hvor det var værst. Den får lige et par dråber her, så kan vi det stå og syde lidt. Altså det drejer sig om, det er at holde og så koncentrere sig om de områder, der er værst. Så det bliver så ens som muligt, når resultatet er færdigt. Den står lige og nupper lidt der. Den sidste, jeg lige kan vise jer her, det er også sådan en typisk fund på marken. En 4-skilling for omkring 1850'erne. Sort kedelig, eller sådan en brandmøntagtig noget. Den vælger jeg lige at give en tur herned i badet, og på at se straks, hvordan det syder og bobler. Jeg holder den bare lige nogle sekunder dernede. Det drejer sig simpelthen bare om, at det der sidder fast på mønterne, at det lige bliver opløst. Og så kan man tørre dem af, og så med vatpinden, og så skylle det. Og så er det det. Hvis vi fortsætter, så ender det med, at vi får en helt ødelagt mønt, fordi så vil den komme til at se behandlet og pudset ud. Sådan. Så nu har jeg faktisk 2 mønter under operationen her. Operationsbordet. Prøv at se, hvordan det sort det kommer af. Altså, det er typisk sølvsulfider, der er trukket ud i overfladen. Og det er altså et spørgsmål om at blive ved med det her, så til sidst så begynder den at få et forholdsvis normalt udseende. Nu går jeg lige tilbage til min toskilling her fra 1600-tallet. Nu må se vatpinden, hvordan at det område før, hvor jeg startede med at give den lidt ekstra, det bliver fuldstændig rent og pænt. Sådan. Nu vil jeg faktisk vælge at stoppe med den her mønt her, fordi nu har den faktisk en slags patina stadigvæk og en skygge i dens bogstaver og mønster. Og nu skal den skylles. Kan I se der?
Skal lige zoome den ind. Der. Det er faktisk blevet en okay pæn mønt. Så den skylles i vand. Og så kunne jeg så fortsætte sådan på den modsatte side. Hvis jeg så lige vender tilbage, og så tager vores Delfin 25, som I så fra starten af, så kan I prøve at se, hvordan den ser ud nu. Den her som var grøn i og beskidt og ulækker, den har altså fået en lille smule 1670 2 skilling. Tålmodighed og lidt knofedt og lidt ting og sager. I er velkommen til at skrive en PM inde på detektormønten, så på et eller andet tidspunkt, så vil jeg få lavet nogle små bøtter med det her, som jeg kan sende ud til folk. Men indtil videre, så eksperimenterer jeg lige en lille smule videre, og så når jeg er helt klar, så skal jeg nok sige til. Ha' det godt alle sammen. Hej.